Lugning kan være meget hårdt arbejde. Vil det ikke være dejligt, hvis du blot skulle røre ved en ukrudtsplante for at bekæmpe den? Det kan du nu med den nye Roundup Gel. Den er så præcis, at du ikke skader andre planter eller jorden i nærheden. En berøring bekæmper ukrudtet, også rødderne, så det aldrig kommer igen. Den er perfekt til blomsterbede, stier og endda snærler. Ny Roundup Gel. En berøring af alt, hvad der skal til.